Hej. I dag skal vi lære om kræfter, kræfternes parallelogram, hvordan man lægger kræfter sammen. Her har vi to forskellige kræfter. F1, F2. F står som sagt for force. Det kunne være to personer, der trækker et eller andet. Den ene trækker med 4 newton den vej, den anden trækker med 3 forskellige newton den vej. Det vi så gør, det er, at vi parallelt forskyder F1 oven på F2. Så har vi det punkt her, og så fjerner vi de to. Og den resulterende kraft, hvis vi lægger her, F' resulterende kraft, det vil sige de to kræfter lagt sammen. Det kan man også skrive ved hjælp af som vektorer, og så siger vi F' er lige med F1 plus F2. Godt. F1, den går 4 ud og 0 op, derfor hedder den 4, 0. Og F2, den går 0 ud og 3 op. Og derfor så giver den resulterende, den giver 4 plus 0, 0 plus 3, 4, 3. Og finde størrelsen af den resulterende kraft, det gør man ved hjælp af Pythagoras. Det vil sige, at den er størrelsen af kraften. Det er lige med kvadratrodet af 3 i anden plus 4 i anden, og det er lige med 5. Det vil sige, at den resulterende kraftstørrelse er 5 newton, og den bevæger sig den retning der. Tak.